Visthulen Nipper, det er et værktøj fra Jeff Andersen. Når du køber den, så er den monteret med en magnet og en springring, så du kan sætte den på en hvilken som helst fiskejakke. Har du en af vores fiskejakker, så er der rigtig mange modeller, den passer på. Så der tager du bare magneten af, kører den over forbi jakken, giver slip, og så hænger din lineklipper, hvor den skal.